I 2018 blev to journalister sat til at lave en festsang til DR's julefrokost. En festsang om året, der var gået. Et år med mange sager at tage fat i. Der er godt nok mange sager at tage fat i. Hvad med skattesagen? Det er 12,3 milliarder, ikke? Hvad rimer på det? Jeg har ikke engang en melodi nu. Shit, man, det bliver et kæmpe arbejde, det her. Som dagene gik, dykkede vi ned i de sager, der havde præget nyhedsbilledet i Danmark i 2018. Alt sammen i håbet om at knække festsangen. Det er en syver, så bliver det lidt jazzet. Men det var lettere sagt end gjort. Hvidvask var året længe, kostede mange penge. Det var som om, der var nogle ting, der bare ikke rimede, som de skulle. Dagene blev til uger. Jeg har forklaret dig. Jeg er tonedøv. Jeg kan ikke høre, hvad der er den ene og den anden melodi. Ugerne blev til måneder. Vi var ved at synge på sidste vers, da vi fik øje på noget. Koster mange penge. Det er det samme. Alle vores vers, de slutter sådan. Det kan sgu da ikke passe, at samtlige sager i 2018, de handler om... Penge? Et ord dukkede op overalt i vores vers. Overalt i alle sagerne. Penge. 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 Hvem var denne penge, der dukkede op i alle sagerne? Var der i virkeligheden en forbindelse mellem alle de her sager? Og hed den forbindelse penge? Hej chef. Jeg er helt begyndt at grave i noget med penge. Ja, lige præcis. Jeg tror virkelig, der er noget, der stikker dybere her. Jeg tror, det bedste er simpelthen bare, at I fokuserer på sangen. Det er det der med penge, det skal I bare lade ligge. Det er fordi, vi er på sporet af noget, at de prøver at lukke det ned i. Kan du ikke se det? Jo, men vi har bare lovet at lave den her sang. Det er det vigtige. Hej chef. Vi fortsætter bare med sangen, okay? Nej, vi skulle ikke lave den der. Hvorfor flinker du? I al hemmelighed gravede vi videre for at finde frem til penge. Jeg tror måske, jeg har fundet noget. Forsvundne penge? Schweiz? Vi har dem. Vi tog straks afsted mod Schweiz i håbet om at finde penge. Hvad vi fandt, havde vi aldrig regnet med. Du skal nu møde en mand, der har haft en finger med i samtlige skandaler i 2018. Du skal nu møde penge. So, what do you want to know? I've been in this game for a very long time. It is true, I sometimes drive people a little crazy, you know, but it is a necessary evil. I get things done. Money makes the world go round. Som snakken med penge skred frem, kom vi ind på den rolle, han har spillet i 2018's store sager. I simply have a talent. I can make people do things they would swear never to do. I can make people do anything, really. I've worked with the Danish too, yes. Anders Fogh, Bjarne Corydon, Thomas Borgen. I've worked with the Swedish too. I was a very good friend of the band ABBA. You know, money, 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 life is funny. Så det er sådan, det wrote about me, sir friend. Vi fik også kontakt til en dansker, der har haft et meget nært forhold til penge. Alting begyndte at handle om penge. Pludselig havde jeg en mountainbike til 20.000, som jeg slet ikke havde tid til at bruge. Jeg havde et dyrt sommerhus, som jeg heller ikke havde tid til at bruge. Jeg har gjort nogle frygtelige ting, men det var på grund af penge. Det var jo penge, der fik mig til det. People have a tendency to put the responsibility of the actions onto me, but I never force anyone to do anything. I perhaps whisper into their ear with an idea. Why are you here today? Why are you admitting to all this? I chose to be here. This is a game for me. It is, you won't understand, but I get my will. You know, if I want you to gone, you are gone. Sorry, are you threatening us right now? This boss me now. Can we... Stop. Sluk. Hey. Dreng, det var præcis det her, vi snakker om. Hey, I er begge to fyre. De har lige meldt ud, at de skærer 20% af pengene til det her. I er begge to fyre. Pengekassen, den er lukket. What a coincidence. But I must leave now, gentlemen. Bye, bye. Good luck. Ha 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 ha